Undskyld. Der er ansvarlig for alt det her. Det kan kraftedeme ikke være rigtigt, at man skal sidde som kopier og ikke få lov til at tænke i fred og ro og læse en avis. Nu bliver forstyrret af en eller anden møgirriterende lille idiot, der sidder ved siden af med sin iPod skruet helt op. Jeg kan gøre en skid. Det er virkelig for dårligt. Hvad sker der? Kom op og stå. Linje A mod Farum er i øjeblikket 10 minutter forsinket på grund af sporarbejde. Undskyld. Undskyld. Kan jeg få lov at sidde derinde? Ja. Tak. Undskyld igen. Jeg skal have noget af min kuffert i gang. Kan jeg komme ud? Jeg kunne da for helvede ikke have taget det første gang. Det havde simpelthen været noget nemmere. Hvor er det? Næse? Skønt. Ja. Ej, på toilettet. Undskyld. You are so sweet, honey. Ja. Ej, hvor vildt. Gjorde han ikke. Nej. Undskyld, har du nogen måde at skrue lidt ned for din musik? Okay. Hvad der skal være? Jamen, så snakkes vi ved lige om lidt. Hallo. Hej, sker der? Undskyld, gider du godt skrue ned for din musik, så vi andre også kan sidde her? Hallo? Hej, det er mig. Hej. Ej, jeg er lige kommet på toget nu. Ja, så jeg vil dig om et kvarters tid. Ja. Ej, nej. Prøv at høre, der er lige sket det mærkeligste i toget. Jeg gider ikke stå op hele vejen. Jeg kommer ind i S-toget, og det er fyldt op med mennesker. Og jeg skal bare have en plads at sidde på. Jeg har så ondt i fødderne, jeg har gået hele dagen. Og der er en plads ledig, hvor jeg vil sidde. Og der sidder en mand og fylder med sin taske. Og da jeg beder om at få lov at komme ned og sidde ned, så har han bare den grimmeste attitude på og mukker. Og så kommer jeg ned og sætter mig. Har glemt mit blad ude i tasken. Spørger om jeg må komme ud igen og få bladet. Og han går totalt amok. Så nederen. Aha. Ja. Okay. Ej, må jeg lige høre så. Hvad skete der i går?
real? Det er løgn. Hvor? Hvad sagde han? Right across your face. Say happy birthday. Vi venter fortsat på en togfører og forventer at køre inden for få minutter.